produkt. En produkt, som der er virkelig unik. Den hedder Deluxe Brush. Fabulous æske. Og hvad er Deluxe Brush? Deluxe Brush er lavet af silikone. Deluxe Brush renser op til 6 gange bedre og dybere end dine egne hænder. Giver op imod 85% renere og yngre hud. Desuden reducerer Deluxe Brush over 70% af urenheder og døde hudceller. Oh my god. Så er det tid til at vise, hvordan jeg bruger produktet. Jeg vælger så at bruge HP Formula, som jeg smører på min Deluxe Brush. Stiller rullesmør på. Bagefter tænder jeg den og putter lidt vand på. Bagefter begynder jeg stille og roligt at bevæge nogle dejlige bevægelser i mit ansigt, og virkelig nyder det. Den her Deluxe Brush går ind og renser din hud for snavs, for hudorme og ordentligt kippet fornyer dine hudceller, så du ser endnu mere fabulous ud. Og lige rundt om øjnene, så vi fjerner de her ubehagelige rynker, som vi begynder at få. I love it. Nyd at bruge Deluxe Brush. Jeg nyder det i hvert fald. Efter du har brugt det, er det vigtigt, at du tager noget varmt vand og skyller dit ansigt godt og grundigt. Deluxe Brush, du bliver fabulous. Kig dig selv i spejlet og nyd udsigten. Ja, du har fået en meget renere hud, meget mere stram, og du er klar til at overtage verden. I love it. Så Deluxe Brush er virkelig et fabulous produkt. Jeg bruger den. Jeg har været rigtig glad for den. Jeg har brugt den nu i en cirka uges tid, og jeg føler virkelig, at den har strammet mig op. Og det er ikke fordi, jeg har fået botox. Det er faktisk længe siden, jeg har fået botox. Hvis du sidder derhjemme og tænker, Gustav, er det en reklame? Ja, men det er en af de gode reklamer, fordi det er en produkt, som jeg virkelig kan stå ind for. Deluxe Brush altså er et fantastisk produkt. Den renser din hud. Den fjerner dine hudceller. Dine døde hudceller. Den fornyer. Den strammer op i din hud. Altså helt ærligt. Du kan have den med i bad,